Familien Green i storbyen. Du kan ikke narre dem. Vi kan godt se dig til dig. Du kan ikke ignorere dem. Du kan ikke bebrejde dem. Det hele er din skyld. Ændre dem eller styre dem. Og du kan naturligvis ikke slå dem. Dramatisk gæst. Hvad du kan gøre er at slutte dig til dem. Jeg er helt klar. Og så ved du stadig ikke, hvad de er i stand til. Nye afsnit af Primus. Mandag til fredag eftermiddag fra 2:30 på Disney Channel. Når der er nye eventyr af Kif, kan du ikke holde op med at grine. Kif nye eventyr fra mandag eftermiddag 4:20 på Disney Channel.